I weekenden afholdte Ishøj Sportsrideklub årets første store ridestævne. Stævnet var ikke kun på klubbens unge ryttere, men ryttere fra andre klubber på Sjælland kunne også deltage. Det er et udvidet klubstævne, kalder man det. Det er både i dressur og spring. Og ja, vi har dressur her fredag og lørdag, og i morgen søndag har vi spring. Vi har over hele den her weekend har vi omkring 300 starter, så det er ret meget. Man kalder det et udvidet klubstævne, fordi man kan invitere klubber fra andre. Altså vores stævne er åben for f.eks. distrikt 1-5, som er stort set alle klubber på Sjælland. Men så har vi i morgen, der har vi klubmesterskab i springning, og der er det kun for vores egne ryttere. Så vi har én klasse, hvor de rider om at blive klubmester. Hvorfor rider du? Jeg rider, fordi at det er sjovt, og man får et godt bånd med sin marker, og jeg vil godt bare lide at bruge min tid på det. Som i mange andre sportsgrene er det vigtigt med en god træner for at kunne opnå resultater. Det jeg forsøger at lære fra mig, det er, at samarbejdet mellem hest og rytter bliver så optimalt og problemfrit som overhovedet muligt. Sådan så det er, at hesten har en god oplevelse, rytteren har en god oplevelse, og at ja, det er sjovt. Og ideen er ligesom, at vi skal få samarbejdet mellem hest og rytter til at være lige så problemfrit som hånden og handsken. Sådan så hesten følger rytteren, ligesom handsken følger hånden, når den selvfølgelig sidder på. Når du nu går her nede på Ishøj Sportsrideklub, er der talenter hernede? Jamen det er der helt bestemt, og jeg tror også, der er talent i os alle sammen. Det er jo bare det her med at have hesten, der har kapaciteten til at føre ens talent videre. Også selvfølgelig lysten og ambitionerne, og så lidt desværre økonomien. Men der er helt bestemt talenter. Hvorfor rider du? Fordi det er sjovt, og det er hyggeligt at være sammen med hestene og dyrene. Og fordi man får mange gode venner. Katrine var en af de mange fra Ishøj, der deltog i ridestævnet. Katrine er ikke springrytter, men udelukkende dressurrytter. Man skal vise hestens smidighed, og man skal vise, hvor meget man kan samarbejde med hesten, og hvad ens hest kan. Men hvordan styrer man sådan en hest, når den skal gøre nogle ting? Med ens sæde, ben og så en lille smule indsender. Det vil sige, det er benene i stigbøjlerne på hestens side, der styrer, hvad den skal? Ja, på en måde. Men det er dressur. Du springer ikke. Hvorfor springer du ikke? Jeg er bange for at falde af. Kan man ikke også gøre det ved dressur? Jo, det kan man godt. Det er også sjældent, at jeg falder af i spring. Stævnet startede jo i går, og der fik du en tredjeplads. Hvad var det i? Det var i LC2, og der fik jeg en tredjeplads. Og i LC3, der fik jeg en 4. plads. Hvad rider du om i dag? Der rider jeg det samme. LC2 og LC3. Hvad så? Har du nogen chance for at blive nummer 1? Det håber jeg da. Hvorfor rider du? Fordi at jeg synes, det er sjovt. Og jeg synes, det er sjovt, at det ikke kun er en selv, der skal præstere, men det også er hesten, og man knytter et specielt bånd til hesten. Det kan jeg godt lide. Imens dommerne vurderede hest og rytters præstationer for at finde frem til vinderen, ville lille Oscar også lige vise, hvad han kunne. Tredjepladsen gik til Katrine Amdisen på Monsborough Little Grey. Andenpladsen gik til Alberte Folman på Timon. Vinderen blev Amalie Ligt Nielsen på Magic Latoya.